Jeg vil meget gerne fortælle, hvad jeg hedder. Jeg hedder Jette Bergholt. I næste måned bliver jeg 77 år. Jeg begyndte at danse tango efter at have danset ballet for Parkinson i 2 sæsoner. Og så opdagede jeg, at der var et tangohold for Parkinson-patienter, og det indbød virkelig, det indbød til mine store forventninger. Nina underviser i tango både i Odense og i Kerteminde, og jeg har kun gået i Kerteminde hos Nina. Og lige nu har vi ikke noget tangohold eller noget Parkinsonhold. Vi er blevet sat sammen med andre, som ikke fejler noget. Og det er faktisk en befrielse. Parkinson og tango er for mig en rigtig god kombination, fordi at det hjælper på min balance, som er utrolig dårlig. For i tango skal man jo gå meget baglæns, og det kan jeg næsten ikke. Men det er bedre, og jeg håber, det bliver endnu bedre. Jeg besluttede at tage til Buenos Aires for et år siden, efter en artikel i avisen. Vi havde en journalist i Kerteminde, som interviewede mig, og det kom i vores daglige avis. Og så siger jeg til Nina, min tangolærer spørger, kunne du tænke dig at komme til Buenos Aires? Så siger jeg med det samme ja, uden at tænke mig om. Og nu havde jeg sagt ja, og så måtte vi begynde at planlægge en tur. Men det forudsat, at hun ville tage med, det ville jeg være mest tryg ved. Da hun var uddannet sygeplejerske, så skulle der ske noget, så havde jeg i hvert fald en, som havde forstand på tingene. Min drøm har altid været at komme til at danse tango en gang, og jeg troede faktisk aldrig, det ville lykkes. Og så fortalte Nina mig, at der var aldrig noget, der var for sent, og så tænkte jeg, så må jeg bare prøve det. Og så var det så, at jeg fik chancen for at komme til Buenos Aires, og det har jeg ikke fortrudt et sekund. Bien largo, bien derecha la espalda, vamos con planta, apoyamos taco. Vamos hacia adelante, pasamos, hacemos con torso adelante y pasamos. Cansada. Y pedirle que camine así, no que camine así. O sea, que camine como si estuviera bailando. Okay. Now you walk like you're dancing. You're in this embrace, but you're walking like on the street with a little bit extra, like okay. Gracias. Ahora sí. Jeg var ikke bange for at komme til den første milonga, egentlig ikke. Jeg håbede bare på, at jeg måske ikke lige blev budt op med det samme. Jeg har været til, jeg mener det er 3 milonga, jeg har været til på Buenos Aires i en uge. Forskellen på de 3 milonga er lidt svært at beskrive, fordi at det var forskellige steder, som gav mig forskellige indtryk. Og så blev det forskelligt fra sted til sted, hvordan stemningen var. Men jeg synes rigtig godt om det, og jeg synes også, det gik rimeligt. Jeg fik at vide, da jeg kom til Buenos Aires, at jeg skulle have nogle klassetimer og blive undervist i tango. Og det var jeg meget spændt på, men det var faktisk det, jeg glædede mig allermest til, for jeg tænkte, det kan jeg kun lære noget af.
Og det har været berigende, må jeg sige. Jeg har haft meget dygtige pædagogiske lærer, så jeg synes faktisk, jeg har flyttet mig, mens jeg har været her. Så det er jeg rigtig, rigtig glad for. Tino underviste mig på en meget pædagogisk måde, stille og roligt. Og når jeg dansede med ham, så kunne jeg faktisk det hele. Så det var jo helt fantastisk. Men han var dygtig til at forklare mig, hvorfor jeg skulle gøre det, og hvordan jeg skulle gøre det. Og det betød utrolig meget for mig. You will not feel, but you will start to use. Yeah. Exactly. Exactly. If we put it there, it's not. I don't feel like you are using me to stay on access. And the idea is more or less that we are making together this embrace. Yeah. It's not me taking you, it's not me grabbing you. No, it's both. There is something really precious. It's our treasure here, and we try to take care of both, me and you. Exactly. So it's the same idea about, it's not just my lead going to your body, it's also you trying to hear my lead. I try. Yes, and you do. Exactly. Just forward, forward. Yes. Now I will. Exactly. If you just think maybe on use the toes, this start to be smaller. But when you use the heel, I start to feel that you walk in a different way. Okay, so now you will dance another tango, and you will to think in two things. The first one is this embrace, and the second one, every time that you will step forward, also in los ochos, in the ochos, you will step with the heel. So heel, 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 heel. Altså indtrykket af de argentinske par, som viste deres kunde, gjorde, at jeg var meget fascineret af, hvor dygtige de var. Og jeg tænkte, der når jeg aldrig op på det niveau, men det er også lige meget. For jeg har altså på hyggeniveau, men de var fantastisk dygtige. Og så man den ene aften, så man et par, og næste aften så man et andet par, og så kunne man ligesom til sidst slet ikke vurdere, for de var vidt forskellige. De dansede jo slet ikke ens vel. Si grande fue tu amor cuando viniste, más grande fue el dolor cuando te fuiste. Triste camino de las campanas, lo quedando en mi soledad. Cada vez que me recuerdes, la noche amiga me lo dirá, y donde el cielo y el mar se pierden, cuántas estrellas. Cada vez que me recuerdes, tu pensamiento me besará, y cuando el fin de tu vida llegue, junto a mí me sentirás. Cada vez que me recuerdes, tu pensamiento me besará, y cuando el fin de tu vida llegue, junto a tu vida me sentirás. Den er så kronfarvet. Det var det, vi blev enige om. Nej, den er tangofarvet. Ja. Den er forældredage.
Ja. Det var jo rigtig godt. Ja, det er den nemlig. Ej, det er bare super lækkert. Min uge i Buenos Aires har været en fantastisk oplevelse, og ville jeg få mulighed for en gang at komme afsted igen. Det kommer jeg nok ikke aldersmæssigt, men så vil jeg gøre det hele om igen. Det har simpelthen været så fantastisk, at det kan slet ikke beskrives. Og når jeg kommer hjem, så vil der gå mange dage, hvor jeg skal have tingene på plads, fordi det væltede ind over mig med optræden og med timer og med spændende ting. Vi var inde at se museer, og jamen, altså, der er foregået så meget, så jeg er nok lidt midt i hovedet. Men det kommer jo, når jeg kommer hjem og sover på det. Men tilbage igen, det vil jeg gerne.